Før vi kunne plante vores chilier, så skulle vi have nogle frø. Og frøene fandt vi inde i chilifrugten. Derefter så skulle vi bruge en potte. Og i potten, der hældte vi noget jord. Og så puttede vi frøene dernede i bagefter. Nu skulle planten have noget vand. Og til sidst skulle den have noget lys. Nu lå vores frø nede i jorden. Og nede i jorden begyndte den at lave en rod. Og igennem roden kunne den suge næring. Og så kunne der komme en spire. Og på spiren kom der blade. På spiren kom der mange blade, og ind i alle bladene var der grønkorn. Grønkorn er en slags små fabrikker, og når der kommer solskin på grønkornene, så laver de energi og sukker til planten. Når planten vokser sig større, kommer der mange frugter på planten. Så der er både frugter og blade, som vokser på stænglen. Og når frugterne de bliver modne, så kan de falde ned. Og så kan frøene fra frugten komme ned i jorden, og så kan der komme nye planter.